Hej så, mit navn det er Rasmus, og jeg har fået æren af at være jeres host til Walk for Freedom 2023 i Vejle. Walk for Freedom det er en demonstration imod human trafficking, også kaldet moderne slaveri. For der har faktisk aldrig været flere slaver i verden end der i dag. Human trafficking det er verdens hurtigst voksende type af organiseret kriminalitet, og det foregår også i Danmark. Ja, faktisk så foregår det også her lokalt i Vejle. Og det kan være mennesker, som er blevet lovet et arbejde, god løn, gode vilkår, men i det de ankommer, så får de frataget deres pas, deres frihed og muligheden for nogensinde at vende tilbage til deres kære. Det kan være den unge kvinde, der troede hun skulle være massør, men som endte som tvangsprostitueret. De fleste ofre, de vender aldrig tilbage. Men vi har et håb. Vi har et håb om at se de her mennesker sat fri, om at afslutte human trafficking en gang for alle. Så kom og join os den 14. oktober i Vejle, hvor vi går Walk for Freedom, og hvor vi også vil lære lidt mere om, hvordan vi genkender human trafficking, og hvad vi kan gøre, hvis vi møder det i vores hverdag. Vi ses til Walk for Freedom.